Så vi har snakket om i en tidligere video, at man kan få et lidt simplere udtryk for Michaelis-Menten-ligningen, hvis substratkoncentrationen er meget, meget lavere end NKM, så får man så det her udtryk. Og her vil jeg så snakke lidt om, hvad betyder det her udtryk? Vi har den her nye konstant K, kat over KM, og den kaldes katalytisk effektivitet, fordi den siger ligesom noget om, hvor hurtigt enzymet kan omdanne frit substrat til produkt, ikke? Hvorimod KCAT siger mere om, hvor hurtigt enzym-substrat-komplekset kan blive omdannet til fri produkt. Og det er selvfølgelig det her, vi er lidt mere interesserede i. Så hvis vi så vi har det her udtryk, hvordan skal vi så tænke over det? Jamen hvis vi går ud fra, som vi har snakket om før, at KM Så hvis vi går ud fra, at Km er den her dissociationskonstant, så kan vi skrive kcat over Km som det her. Og ja, K2, altså hastighedskonstanten, det ved vi ud fra transition state teori, det kan vi skrive som en konstant her, som er ligesom frekvensen for at gå fra reaktant til produkt. Samt en ligevægtskonstant. Og i det her tilfælde, så må ligevægtskonstanten, det må være mellem transition staten og enzym-substrat-komplekset. Så det her, det er koncentrationerne, så mellem er transition staten divideret med enzym-substrat-komplekset. Og KD, altså det er jo en ganske almindelig ligevægtskonstant, hvor produkterne er frit enzym og substrat, og reaktanterne er enzym-substrat-komplekset. Så den her katalytiske effektivitet, den kan så skrives sådan her, ikke? Fordi de her to enzym-substrat-kompleks koncentrationer går ud med hinanden. Og det vil så sige, at det her udtryk, det svarer til den frie energiforskel mellem transition-staten og den frie enzym og den frie substrat. Plus den her sædvanlige konstant. Så KCAT, den vil afhænge af den her barriere, ikke, fra enzym-substrat-komplekset til transition-staten. Men KCAT over KM svarer til den her barriere, altså energiforskellen mellem transition-staten og frit enzym og frit substrat. Ja, her kommer så et spørgsmål til dig. Så ud fra de her overvejelser, hvordan vil du så definere et effektivt enzym. Så pause videoen, tænk lidt over det og tryk play, når du er klar. Klar? Det må så være, at et effektivt enzym må have en høj KCAT og en lav KM, ikke? Så vi vil gerne have den her konstant til at være så stor som muligt. Og det vil sige, vi vil gerne have en høj værdi for den her og en lav værdi for den her. Den her er forkert, ikke? En høj effektiv aktiveringsfri energi. Det vil selvfølgelig give dig en lavere reaktionshastighed og et mindre effektivt enzym.